Wonderland er et rigtig godt norsk produkt. Norsk produkt har en masse gode benefits fra starten af, at der bruger vi 5 års totalgaranti af reklamationsret, evig garanti på stille fjederbrud. Det er simpelthen direkte overført fra Norge. I stedet for de her 2 års reklamationsret, så har man 5 år. Så det er lavet ekstra godt på den måde. De har nogle rigtig gode detaljer. De er lavet med posefjeder, forskellige højder og forskellige polstringer, alt efter hvor god kvalitet man vil have. Der er 3 forskellige, men altid med posefjeder og med zoneinddeling og aftagelig vaskbar betræk. Selve betrækket her, det sorte her, topmasse kan selvfølgelig vaskes, men selve betrækket kan også pilles af og vaskes. Det er et helt unikt stof, de har, som det falder mig ikke, det er lysægte og det hele, og det kan tåle at blive vasket rigtig, rigtig mange gange, uden det overhovedet kan ses. Også selvom du vasker kun den ene frem for den anden. Så det er et unikt produkt, og du kan bare lige lyne der og lægge ny kerne i det hele. Så det er utroligt stærkt hele vejen igennem, og madrasserne dernede er fuldt lige med den, når med fjerne falder ud eller et eller andet. Altså det er rigtig, rigtig godt og stærkt produkt, også fordi de selvfølgelig lever op til de her kvalitetskrav, de sætter sig selv i og det hele. Hvis vi nu tager den her helt unikke bund her, så er den sådan, de er lidt stærkere end normalvis. Fordi det vi gør her, hvor vi løfter ned i foden, det er der ikke ret mange fabrikanter, der tør at sige god for, at den er så stærk. At, det er det svage punkt på en elevationsseng. Så nu kommer den her lige så stille og roligt. Den har jo lige en par ekstra kilo, den skal op nu her. Så det kan altså holde til, og det garanterer de også for. Og man skal jo vælge en Wonderland, når man har en god tryghed i et godt produkt, der holder lang tid, og man har en fleksibilitet og en gode posefjeder og det hele i, så det er nogle muligheder. Og så har de hele spektret i elevationsseng, fladeseng, kontinentalseng, løs madrasser det hele.